det her, det hele startede for mig. I det har vi mødt op. I det har vi taget ud til Ikast. Det her, det hele startede for mig. Og vi skal ind og snakke med måske en af de mest omtalte træner her i Danmark. Kom med mig. Hvor han sidder her. Hvad er så? Morgen. Hvad siger Glenn? Han er ovenpå. Hold da op. Han har fået en ny kontor. Okay. Det er hans kontor, der er herinde. Kom ind. Giv jer kaffe. Ja, jo, det kunne være fint, ja. Kom ind for. Er du en gammel spiller? Okay. Hey, ved du hvad? Altså. Lars. Han er hjerneforsker. Okay. Ja. Ja. Er det for så hårdt? Nej, det er ikke noget. Det er ikke noget. Hvad skal du ind og lave nu? Nu skal jeg ind og have en kop kaffe. Så skal jeg ind have lidt yoghurt med drengene, og så skal jeg ind og høre, om de har haft en god nat. Dem, der er nybagte fædre, om de har kunnet sove, fordi deres små børn, de græder om natten. Det er en ny målmand. Ja. Han er... Det er hvor? Han er høj. Det er roligt. Hold da helt fast. Hej, Razak. Tjena. Nice to meet you. Nice to meet you. You big. You too. Oh. You white. No, I'm black, I'm not white. White. Okay. I'm tall, but I'm not as white as you are. Nice to meet you. Han har på stil, ikke? Han går for meget op i det der. Prøv det. Kæft, du ser godt ud, mand. Det er helt vildt. Hold da helt fast. Jeg tænkte bare, at du var en af vores andre. Tak. Hvordan siger det? Lige meget. Skal jeg lige... Ja, det ligger nok, hva'? Det peber i. Vi ligger nummer et, jo, ikke også? Ja, det. We can get together. Jamen Glenn, du har fået nye spillere ind i truppen. Hvordan går det med dem? Det går rigtig godt. Målmanden Johan Dahlin, han er faldet godt til. Han har købt hus her i Ikast. Faktisk en gade ved siden af cheftræneren. Så han holder sig til. Og derudover så Martin Pušić kom jo til os på træningslejren. Og han er lige flyttet ind i en lejlighed ind i Herning. Så jeg synes, de er faldet rigtig godt til. Jamen, det bliver spændende træning i det her. Det gør det. Skal de løbe? Ja, selvfølgelig. Man kan jo ikke fodbold, det er løbespil, Pimper. Det kan også blive fint herude med kunstgræs og det hele. Ja, der er sket meget siden du var. Og jeg kan huske, jeg spillede her dengang. Det gjorde du. Så meget. Du fik debut her. Ja. Hver morgen træner akademiet her. De spiller også alle deres kampe her. Det er her, at morgendagens stjerner de bliver udklækket i FC Midtjylland. Så alle afrikanere, som kom her, og de er sammen træner på. De er der, ja. De har faktisk nede i Lagos, der har de fået en kunstgræsbane også. Okay. Som de træner på. Så det er ikke helt nyt for dem, når de kommer op. Det skal rigtig godt. Ja, det er rigtig godt. Ja, I går rigtig stort arbejde her. Ja, det gør vi. Det er jeg meget imponeret. Det er jo ikke det at have en god fodboldspiller. Nej. Fordi dem er der mange af. Men ja. Det er jo netop det at integrere forskellige kulturer i det miljø, og ikke mindst den nordeuropæiske kultur. Ja. Det kræver mange ressourcer. Jeg hopper over i bilen. Okay, vi ses der ud. Ses vi ude på træningsbanen. Okay, det går vi. I er velkommen. Ja. Det er det, træner i Vildbjerg. Vi kender Glenn som Disco Glenn og en glad mand i fjernsynet. Lad os høre fra spillerne, om han er en Disco Glenn eller en hård hund. Kom med. Nu spiller de bold, så vi ser, om vi kan lege med. Kan I være med? Ja, selvfølgelig. Ja. Ja, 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 hund i hund. Hallo. Hør du ikke det? Jamen, det er jorden, Pim. Nej, du har en. Du har en. Jeg har en. Hallo! Hej, man. Du bought a house close to the trainer. Yeah. What is that? You know, you have to use all the opportunities to get in the team. Hvad så, Pi? Hvad så? Skal vi sætte dansk? Ja, fint. Din chef er en hård træner. Nej, han er en fin træner. Jeg tror, det er nogen, som han kan lide, og vi er på fjernsynet hele tiden. Jeg tror, han kan lide det. Det er derfor, han er altid på medierne. Ja. Tak for interviewet. Jeg fryser. Fryser du seriøst? Hvad er du for en pjok? Nej, det er... Ja, du kan lide nogen på handsker. Nej. Jeg har to. Tag dem på. Her. Ikke det pjævs der. Selvom du lige på handsker, cheftræneren her. Du skal ikke rende rundt og pive her. Tak, chef. Hey, vi snakker lige om vindere tidligere i dag. Bare fortsæt. Glenn, er han en hård hund? Langt den her vejen er han ikke.
Men han kan godt være det, hvis okay, der ikke bliver præsteret ordentligt. Han er altid i medierne. Tror du, han kan lide det, hvor vi er i fjernsynet? Det er jeg slet ikke i tvivl om, han godt kan. Han kan godt lide at høre sig selv snakke. De er altid fornøjelse og besiger som Jylland. Humøren er helt op. I stedet tror på det. Glenn er meget glad, mand. Men han kan så, vi er meget hård. Tak for det, der gang. Ha, ha, ha.